Hej, Michael fra Outsproof. Jeg vil lige lave en kort video, så du kan se, hvordan og hvorledes LeadProof kan skabe værdi i jeres forretning. Vi har lanceret LeadProof som et værktøj til at få flere kundehenvendelser til dig og dine sælgere. Vi forsøger at kunne hjælpe i hele værdikæden, allerede fra første interaktion med slutkunden til bil på endaktion. Så vi kan supportere hele processen fra A til Z. Det er ret simpelt. Vi smider en script, en widget ind på jeres hjemmeside, som I kan se nede i venstre hjørne. Den kan selvfølgelig tilpasses efter behov og design og farver og ønsker og så videre. Smider en nummerplade ind som slutkunde. Den trækker selv informationerne fra DMR. Vi skal have lidt flere informationer omkring bilen for at kunne give en betinget garantipris. Servicebogen er den udfyldt, og så det dig og dine sælgere skal bruge til noget i sidste ende. Vi skal have navn, e-mail, telefonnummer, postnummer, så vi kan se også afslutningsvis, hvor slutkunden sidder henne i forhold til, hvis vi skal sende leads til forskellige afdelinger. Hvis jeg går videre til en vurdering, jamen så 50% af tilfældene bliver der givet en vurdering igennem vores robot med det samme instantly, og det sidste 50%, jamen det kommer hen til vores bagland, vores garantipris-team, som vi kender i dag, som vender retur både til jer og slutkunden inden for 20 minutter med en garantipris. Det smarte ved det her, det er, at der er en integration med vores platform også. Så udover at vi kan sende leadet direkte i jeres CRM-system, med de informationer og ønsker og et PNO-nummer selvfølgelig, så kan man også tage bilen op inde på Outsproof. I det her tilfælde, jamen, så kan I arbejde videre med den herinde. I kan godkende, redigere, lige få lagt nogle billeder på, og så sparer I en eller hundens masse tid. 14 ud af 16 felter er udfyldt for slutkunden, så udover det tidsbesparende, det giver en rød tråd fra A til Z, så skaber det også en masse værdi på den front. Jeg håber det her det gav mening, og I kunne se en eller anden idé i at få en rød tråd i hele jeres kunderejse, og også den pris I giver indledningsvis til jeres kunder. Jamen så sig til, så vil vi meget gerne i gang med LeadProof med jer. Men tak fordi du så.